Hr. Lykkegaard, værsgo. I Venstre der går vi ind for, at vandrende arbejdstagere i Europa skal have ordentlige forhold. Ingen tvivl om det. Men det mål er desværre langt fra opnået med det her lovforslag. Det forslag, der foreligger nu, skaber stor juridisk usikkerhed. Det risikerer at stille vandrende arbejdstagere bedre end deres kolleger i det land, de kommer til. Og det åbner for en helt urimelig eksport af dagpenge og børneydelser. Det er et stykke lovgivningsmæssigt magtværk for at sige lige ud, og jeg vil kraftigt opfordre til, at vi stemmer det ned.